Dyrenes Vilde Verden. Programmet, hvor vi ser nærmere på alle de herlige, slibrige kryb i den danske natur. Og det er en fornøjelse at kunne meddele, at der den 25. december er biografpremiere på filmhistoriens ultimative insektfilm, hvor helten ikke blot er et superkryb, men også en superhelt. Vi taler naturligvis om... Action! Antboy, den røde furies hævn. Skyld. Jeg hader ham. I biografen den 25. december. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.